verden ændrede sig den dag, hvor alle de tilfældige kort begyndte at regne ned over alt. Først virkede de harmløse nok, så en masse os venner opfandt det her seje nye spil. Der var det, at vi indså, at kortene ikke var så harmløse alligevel. De var fyldt med utrolige kræfter fra en anden verden. Mit navn er Dan, og sammen med mine venner Bruno, Marujo, Julie, for ikke at nævne her stor i slaget Shun og Alice, er vi Bakugan Campaign! Bakugan! Et mål, to verdener! Hvad skal der ske med dig? Og tingene går den anden vej. Ryk den op mod muren, nu må du give den fuld skru. Det sidste chance nu. Men du har tabt den nu. To verdener, der er gode idéer. Og du må slås for. Bakugan Kampklanen. Drago i flammer. Den Bakugan var engang min prayers. Han betød alt for mig. Jeg må altså sige, han var noget af en særling. Sammen med min ven Dan og hans Drago og Runus Tegrera var vi et mega stort team. Men tingene udviklede sig, så de blev tvunget til at sende min prayers til dommedagsdimensionen. Men nu er jeg tilbage, Marujo, og jeg er slemmere end nogensinde. Og min i én kamp. Nå, er du frisk på en kamp? Ja, yeah. Og nu er det på tide at spille noget seriøst, Bakugan. Jeg starter. Åben portalkort. Energifusion. Hvad i? Energifusion er et portalkort, som gør en Bakugan i stand til at tage op til 100 G'er fra den Bakugan, der sidst blev ramt. Energifusion påbegyndt. Denne gang er det personligt. Nej, det kan ikke passe! Vi klarede det! Okay, venner. Nu er det min tur. Bakugan Kim! Siege, stå! Kamp indledt. Fortress, vågn op! Bakugan Kim! Fortress, stå! Siege-kraftniveau øget til 450 G'er. Jeg er Fortress, flammens hersker. Min vrede brænder alt på min vej. Kraftforøgelse på 50 G'er. Nu skal I mærke min vrede! Wow, det var alt for nemt! Klap i! Bakugan, kæm! Griffin, stop! Klaus, din tur! Portalkort klar! Bakugan, kæm! Sirenoid, stop! Sirenoid er sat i kamp. Det her, det bliver da nemt for mig! Aktiver egenskabskort! Luftspejling! Det her tegner ikke godt, Dan. Åben portalkort! Nej, Dan! Så længe Klaus' luftspejling er åben, er dit portalkort fuldstændig nytteløst. Ja, sådan. Kom til mig. Det er løgn! Min Griffin er færdig! For meget! Bruno, det er op til dig! Bare rolig. Portalkort klar! Okay, Tegrera. Bakugan, kæm! Tegrera, stå! Nu skal lille Missekat hjem i sin kurv! Portalkort klar! Bakugan, kæm! Fear River, stå! Ny kamp indledt. Hvad nå, det er min tur til at danse! Hvad med lige nu? Bakugan Kim! Prayer Stow! Ikke frygte kaos, for her er Prayers! Prayers starter med 340 G'er. Godt! Lad os få gang i festen! Aktiver egenskabskort! Blå usynlighed! Se lige! Nu kan
man se mig. Nu kan man ikke. Prayers kraftforøgelse på 50 G'er. Fear Ripper har mistet 50 G'er. Nå, hvad synes du indtil videre? Ha! Det er da for larmt. Jeg kan overgå det andenrangsnummer med lukket øjenstump. Åben portalkort. Du kan ikke se mig. Den er ikke åbnet. Det må jeg have glemt. Jeg er ked af at sige det, men mit portalkort gør dit portalkort ubrugeligt. Åh, din! Åh, herr Ripper, bodde tit, jeg kan se dig. Hey, megafjols, jeg er herovre. Sig goddag til min lille fod. Føj, unge! Min tur. Portalkort klar. Bakugan, kæld! Manion er sat i kamp. Portalkort klar! Kampen genoptages. Er du klar, Draco? Bakugan, kæld! Draco, stå! Draco er sat i kamp. Kraftniveau på 400 G'er. Gør jer klar, drenge. Aktiver egenskabskort. Når jeg har brug for ekstra kraft, kan jeg altid regne med min Pyrus Manion. Kraftforøgelse registreret. Er det alt, hvad du har? Aktiver egenskabskort. Boostet drage. Draco, kraftforøgelse. Yeah! Sådan! Hvordan gjorde du det? Nu sker det igen! Min krop! Vent, jeg har det. Måske er jeg begyndt at udvikle mig. Jamen dog. Så Dragonoid er en opgraderet Bakugan. Jeg tror, det ville være et perfekt supplement til min samling. Da! Ingen rørte min Drago, bortset fra mig, Klaus. Det er tegnet. Nu begynder morskaben. Portalkort klar. Bakugan kæmp. Griffin stå. Kom nu! Har du tænkt dig at kæmpe? Jeg har ikke hele dagen. Bakugan kæmp! Tentaclear stå! Nej, ikke igen! Åh, hvorfor bliver det kryb ved med at ignorere til Grera? Banen er klar til næste Bakugan-kamp. Jeg er lidt forvirret. Hvorfor gør Griffin eller Tentaclear ikke noget? Lad mig se. Vand, lys og ild er der. Jeg har det! Spænd ud! Kom med din store åbenbaring, chef! Kan du ikke se det? Med kombinationen vand, lys og ild har de tænkt sig at indsætte en trippelstrømkamp. Er du sikker? Ikke godt! Ja, jeg har en genial idé. Hvad siger til at stikke af? Trippelstrømkamp fungerer sådan. Når tre spillere i en kamp ligger en kombination af enten ild, vand og lys, eller af vind, jord og darken, øges hver af deres bakuganer med 200 G'er. Jo, Flex, jeg er klar til at ødelægge. Lad os nu forhåbne det ball, for jeg er klar til at feste igennem. Det er den stærkeste kombination fra den sekskantede cirkel. Og det betyder, at vi er nødt til at stoppe dem nu. Hakket og klar! Nu er det nok. Værsgo at gå i vores fælde. Haha! Bakugan Ken! Prayer Stone! Han plumpede i. Åben portalkort. Aktiver mineånd. Prayers, pas på! Bliv på kanalen og se mig vinde efter pausen. Og nu tilbage til Bakugan-kampplanen. Ej, hvad sker der? Klaus' egenskab mineånd har udslettet begge Bakuganer. Det var et fællekort! Nej, ikke igen, Prayers! Hvorfor sender han Prayers og sin egen Griffin til dommedagsdimensionen? Fatter I det ikke? Triplestrømmen var bare en afledning, så han kunne bruge sin mineånd. Ikke for at prale eller noget, men noget tyder på, at vores lille plan har virket perfekt. Denne gang er din Prayers fanget i dommedagsdimensionen for evigt. Men jeg vil tro, Griffin holder ham med selskab. Ikke så hurtigt på aftrækker. Ja? Kampen er ikke færdig. Tada! Jeg har på fornemmelsen, I kan lide mig. Det virkede! Min luftspejling reddede Prayers! Hvad for en luftspejling? Jeg skal nok forklare. Da jeg fandt ud af, at Klaus ville bruge sin mineånd, aktiverede jeg min luftspejlingsegenskab. Luske Peter, det var genialt! Det var så sejt! Godt gået! Åh, det var ikke noget. Jeg er bare glad for, at jeg ikke mistede Prayers igen. Tak fordi du reddede min mors, Marucho! Nå!
Du tror rigtigt, du er vildt smart, gør du? Smartere end dig, Claus von Klapphat. Hvad har jeg gjort? Du er min, Preyas. Bakugan, kæm! Fortress, stå! Åben portalkort! Kvartetkamp aktiveret. Hvad? Det træk kender jeg. Det går ud på at tvinge alle bakuganer til at kæmpe mod hinanden. Ja, og de må selv bestemme, hvem de vil kæmpe imod. Men glem ikke, vi kan indsætte en ny bakugan efter eget valg. Drago! Åh nej! Det bliver vist Fortress, Tentaclear og Sirenoid imod din Drago, Dan. Åh, surt! Det er 3-1! Det er ikke godt! Kraftniveauer vurderes. Drago har 500 G'er mod et totalt kraftniveau på 1110 G'er. Hvad skal jeg gøre, venner? Så sæt mig dog ind, boss! Ja, jeg føler mig også nyttesløs. Nu hvor vi har aktiveret vores kampegenskab, kan I sætte en hvilken som helst af jeres ubrugelige egenskabskort ind mod den? Jeg er ikke den store holdspiller, men på den her måde er sejren garanteret. Aktiver egenskabskort! Orkankraft! Kraftforøgelse registreret. Jeg må gøre noget for at øge Dragos kraftniveau, og det er hurtigt. Aktiver egenskabskort! Ild, vand og lys! Trippelstrøm! Kraftforøgelse hos kampklanen er registreret. Dragos kraftniveau er op på 700 G'er! Hvis I tror, 700 G'er kan redde jeres mås, så tror om igen! Aktiver egenskabskort! Solarstråle! Kraftforøgelse til 1310 G'er registreret. Det er løgn! Det kan blive min undergang. Nå, har I havenæsser tænkt jer at kæmpe, eller hvad? Måske har de fået kolde fødder. Lad os give dem et minut eller to, før vi tilintetgør deres bakuganer. Det er jo trods alt kun for sjov. Jeg har en idé, venner. Hå? Vi har en chance med det her kort til Tigreros egenskab, Sabelhug. Yeah! Det er risikabelt, men vi har ikke noget valg. Når jeg lægger det her kort, vil al vores bakugankraft stige helt vildt. Der er et minus. Hvis en af vores bakuganer besejres, kan den ikke gå i kamp. Med andre ord, så er vi færdige. Hvis det er vores eneste chance, er det en risiko, vi må løbe. Tigrera! Nuno, det skal vi! Ja, jeg siger, vi går i gang og viser din natur, hvad vi er lavet af. Det betyder, at jeg er på. Er du sikker, Preyas? Nå, Dan. Vi gør det! Aktiver egenskabskort! Sabelhug! Det her er for alle bakuganer. Tigrera! Preyas er i huset og klar til aktionen. Preyas! Men jeg tog ved min side, kan det ikke gå galt. Når deres trippelstrøm er aktiveret, kan deres kraftniveau nå helt op på 540 g'er bær. Plus Dragos kraft. Kampklanens totale kraftniveau på 1780 g'er. Kraftbølge registreret. Hvordan gør han det? Men jeg har aldrig før set noget lignende. Ja! Drago! Drago! Sker det her virkelig? Jeg er nødt til at stoppe det her. Aktiver egenskabskort. Vand og lys. Kombineret kraftforøgelse registreret. Sådan, Jan! Nu har vi dem! Det er sådan, min nye krop føles. Pyrus! Delta! Dragonoid! Det er løgn! Dragonoid! Huh? Wow! Han har udviklet sig! Kampklanens kraft på 1830 G'er. Oh, wow! Det er langt over rekorden! Okay, vandt vi så kampen, eller hvad? I jo!
for vi har 1910 G'er. Men igen, var der overhovedet nogen tvivl? Aktiver egenskabskort! Ja? Nu sker det! Angrib! Delta Dragonoid! Dragos kraft steget til 950 G'er. Vi er færdige. De slog os. Hvad? Har du brug for hjælp? Det må jeg sige. I er ikke lige til at vinde over i kamp. Det respekterer jeg. Og måske en dag, vi kan spille igen. Var det noget? Nå ja, og næste gang. Hvad med at blande Masquerade udenom? Jeg må indrømme, I slog os i ærlig kamp. Og undskyld, vi brugte de her. Vores fejl. Chan har ret. Vi var forblændet af Masquerade. Og hvad der er værre endnu, vi havde næsten glemt alt om det vigtigste. At spille ærligt. De er endelig fri af Masquerade. Og dig, Draco. Det var godt at se din udvikling. Hvordan føles det så? Jeg er bare glad for, at Prayers klarede det. Har nogen set ham? Marucho, du ved jo godt, at Prayers kun tilhørte dig i den ene kamp. Nu er du nødt til at give ham tilbage til Klaus, for han er hans rette herre. Faktisk, så synes jeg, Prayers fortjener at være hos dig. Hvad siger du? Jeg vil aldrig af med dig igen. Hey, jeg kan ikke trække vejret. Det var vist det. Men hvis I har brug for et lift? Mange tak for tilbuddet, men jeg har faktisk 3 privatfly. Og det ene af dem er faktisk på vej hertil i dette øjeblik. Hey, jeg har en idé, venner. Hvad med en lille kamp, mens vi venter? Ja, for så kan vi øve os, før det endelig går løs mod det kry til Masquerade. Vi ville blive glade, hvis I slog jer sammen med os. Ked af det. Vi er ikke interesseret. Men ellers tak, du. Forstår I? Lige siden jeg begyndte at kæmpe hos Julio og Klaus, er vi blevet gode venner. Desuden ser det ud, som om I har en mission. Du har ret. Nå, vi må afsted. Måske støder vi på hinanden igen. Vi ses. Vent lige lidt. Jeg har et spørgsmål. Hvad? Kender I en fyr ved navn Joe? Han er vores webmaster. Hvad har du gang i? Hvordan skulle de vide, hvem han er, Shun? Bare glem det, og lad os komme væk. Ja, jeg kender ham. Hvad? Bare en dreng. Han er ikke rask, og han ligger på hospitalet. Fra hvad jeg har hørt, vil det nok ikke overraske jer. Det er da for vildt. Totalt for vildt. Hvordan hulen kan det være, du kender ham, Chan? Hvad? Kommer du sammen med ham, eller hvad? Næh, det rager. Det rager slet ikke jer. Nogen er forelsket. Det betyder, at Joe arbejder for Masquerade. Og hvad så? De er forelsket. Hvor skønt. Han er spion. Tror du? Gider du stoppe det, Runo? Chan, snakker Joe med Masquerade. Hvorfor spørger du ham ikke selv? Sådan, Drago. Du er den første Bakugan, der udvikler sig. Hvor sejt. Du skulle have set det. Det var så fedt. Ja, yeah, det var temmelig opløftende, skulle jeg mene. Det betyder, at Drago er et skridt nærmere enhedskernen. Sådan, dit store brød. Ja, det er rigtigt, Prayers. Men vi har stadig en lang rejse foran os. Og vi skal stadig finde enhedskernen. Tigrera har ret. Selv med Dragos udvikling står vi i stampe. Vi er bare nødt til at finde kernen. Ellers vinder det kryd til Masquerade. Og for at finde Masquerade, må vi først finde Joe. Og han bor i Kear City. Vent lidt. Hvis ham Joe-drengen er i ledtog med Masquerade, så skulle der være en chance for, at han ved, hvor evighedskernen gemmer sig. Så er der kun én ting at gøre. Vi er nødt til at tage ud og finde Joe. Dan, kender du overhovedet Kear City? Hey, tror du Joe er Masquerade? Wow, det er altså en vild tanke, Shun, men det er noget, jeg aldrig har tænkt på før. Jeg siger bare, det er en mulighed. Hey, vent. Lad os nu ikke drage for hastige konklusioner, venner. Lad os få ind på øjet, så finder vi ud af det i morgen. God plan. Ja, glimrende idé. Jamen, så godnat, venner. Godnat. Godnat. Hvad er det, du laver? Du lod Drago udvikle sig. Der er ikke noget at være bange for. Alt går præcis som planlagt, Naga. Forstår du?
udsletter den udviklede Dragonoid, vil vores Hydronoid være så meget tættere på at blive den ultimative Bakugan. Kom nu, stol på mig, sejren er vores. Næste gang i Bakugan Kampklanen. Vi begiver os ud på en rejse for at finde Joe, vores webmaster, som er endt op på hospitalet. Vi har fået på fornemmelsen, at han arbejdede for Masquerade, så da jeg spurgte ham, om det var sandt, ville han kun svare, hvis jeg kæmpede imod ham. Så viser det sig, at han er super sej i kamp, og da der var fyret godt op under kampen, åbent portalkort! Huh? Jeg fik på fornemmelsen, at han var ude efter min Draco, og er der noget, ingen rører ved, er det min Draco. Forstået? Bakugan Kamp! Så ses vi!